Ostebutikken suser gennem byen. Ser alt, hvad ser ost til syn. Ser højt og lavt, tykt og smalt. Hvis du ikke ved det nu, er din dag at tage. Præsenterer dig for Pagliacci, det er færmand. Har du ingen mønter, er du på spanden. Det er ligesom den gamle historie med den muldvar, som gerne vil finde ud af, hvem der har lagt en lort på dets hoved. Klædesprederen, numseslagteren, ostebutikken. Ostebutik til det siger klik. Sådan en pæk. Hvad så bedste? Jeg vidste det. Sutsko avisen under armen var fucking charm. Glædesprederen fastlåst i rutinen. Var jeg en anden, vi er fandme også grin. Jeg husker de gode tider. Glædesprederen med herlighedens smider. Ud over dit ansigt, baby. Udslæt på kinden og et pænt rødt øje. Vend ryggen til mig, gør mig lykkelig. Ups, det var en andens tekst. Man, WTF. Ikke første gang jeg giver den til en gift. Hæf, tons, fuck det pis. Stik mig en blå, nu tager vi på rov. Efter noget fest. Bitches. Lækker den ned med ostebutikken og yes. Den numseslagteren her er japs the fresh. Jeg er ikke bare en smule bedre, nej jeg er bedst. Så få din konge på, og lad os holde fast. Ej, hvad var det lige, du vil ikke kunne forstå. Jeps, jeg må på din næs, men kom nu op og stå. Jeg prøver at spille smart, nej jeg er det. Jeg ved ikke bold er godt, men jeg vil give det smerte. Så baby boo, kom her og lær det. Løber din røv, nok skal få et mærke. Jeg vægter dig med at sætte mig til min lommelærke. Og stikker helvede bag i, som en frimærke. Jeg er ateist, jeg bækker min fucking skid. Og passer videre, fuck at stå, når jeg kan bide rough. Fuck Gud og hans vand til rødvin. Når bare her kan lave bajer til urin. Har du ingen mønter, er du på spanden. Det er helt virkelig råd, ligesom den dag den muldvar vil gerne have at vide, hvem der har lagt en lort.